rigtig blød. Men så må vi se. Jeg tror ikke Christian har det tilfreds med at ligge dernede, så må vi se, at man kan komme lidt op af. Men Kasper Lyst på en første plads, Nikolaj på anden plads. På førsteplads med nummer 57, der kører Christian lige nede ved første løb i Tyskland, og der var en god rundresultat, og hele snuden der blev trykket. Sidste op, det skal jo gå meget galt, hvis ikke jeg tager den første plads.